Lyft op. Ja, kan det fast. Det er fast. Ja. Ja, der er et kamera, det ved jeg godt. Jeg ved godt, der er et kamera. Ja, det er meget spændende. Ja. Kan det ikke løfte op? Lad være. Sådan der. Så står du op. Ja. Og savler. Ja, så står du op. Ja, du er dygtig. Og med en hånd. Og med en hånd. Ja. Ja. Ja, du er dygtig. Ja. Hvad så? Hahaha. Må der ikke være et kamera der? Er det dumt? Kom. Hold fast. Hold fast. Er du træt? Sådan der. Ja, du er dygtig. Ja. Og du er så dygtig. Ja. Du var dygtig. Skal vi sige farvel? Hej hej. Farvel.